Hej, folks, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing, og whoop fucking whoop. Vi skal ud og køre noget mere GeoTruck Simulator 2, og det skal vi sammen med mit Logitech G920 Driving Force set her. Jeg har nogle pedaler nedenunder. Inden ved siden af mig, der ligger der sådan en gearshifter, men jeg har simpelthen ikke mulighed for at montere den ordentligt på mit spisebord her. Så indtil videre, der må jeg simpelthen nøjes. Men det, som der sker, det er, at jeg er begyndt at køre online. Også her på YouTube. På min Twitch, der sidder jeg på en anden profil og ligger og kører, og det er super hyggeligt. Så hvis det er sådan, at du en aften ser, at jeg er online med trucking, så tag og kom ind, fordi vi ligger sgu og kører konvoj og har det pis hyggeligt. Vi skal ud og køre, og som det ser ud lige nu, så er der ikke noget i fragtcenteret. I hvert fald ikke fra Jødeborg af eller nogen andre steder. Så derfor, der vælger jeg simpelthen at køre ud til selveste dem her virksomheder, som der har noget fragt. Så lad os se, hvordan det gør. Sådan her, nu bakker vi her, og vi kører her. Super duper. Men lad os komme i gang. Vi skal simpelthen ud og se, om vi kan finde noget lækkert gods. Vi skal ud og se, om vi kan finde noget lækkert gods her i Jødeborg, så vi kan komme afsted mod nye eventyr. Ja, det bliver jo nok de danske landeveje, fordi jeg tror ikke, vi kommer nok ikke til at skulle undgå at komme igennem Danmark. Så derfor, der kører jeg hen her og ser op, hvad der er, og så tager vi simpelthen en lille tur. Sådan der, lad os se, hvad der er. Der er noget eddike fra Göteborg til Zürich, der er noget til Cambridge, Poznan i Polen, Kalmar i Sverige. Det vil sige, så kommer vi faktisk længere østpå. Så har vi noget til Polen her. Vi har noget til Cambridge, vi har noget til Strasbourg, og vi har noget til Zürich. Så vidt jeg ved, så kan vi nok ikke tage så lang en tur, for det har jeg simpelthen ikke tid til. Men vi skal også have noget, hvor det giver nogle penge. Den her til Cambridge her, den ser meget interessant ud, fordi den giver 230 kroner per kilometer. Altså når man sådan regner det sammen. Og der er altså også en sejltur, der tager noget tid her. Så den tror jeg, vi går efter. Så lad os se, om jeg kan finde ud af at blive i venstre side af vejen den her gang. Okay, nu kommer det sjove. Nu skal vi ud og bakke. Og det gør vi fint sådan her. Tror jeg. Vi kan godt gøre det. Og der. Jeps. Og vi skal lige dreje lidt mere her. Så bruger man simpelthen bare lige sidespejlene her. Så skal vi lige have rettet op. Og sådan der. Jamen, se, hvor det bare kører. Det er jul, der er afsted i år. Sådan der. Ja, tak. Jeg føler mig helt som en lastbilschauffør. Sådan der. Så trykker jeg T. Normalt, når jeg bakker, og det kommer nok også til at se, når jeg skal bakke traileren på plads, så bruger jeg altså det her cam her. Det har jeg det meget bedre til. Men den røde DAF, den har simpelthen fået sin første last. Så lad os køre til Cambridge og se, om vi kan nå det inden for de 34 timer. Det skulle helst ikke tage så lang tid. Den skal afleveres som 66, så vi har faktisk masser af tid til at slagge den. Så det er fedt nok. Men i hvert fald, vi drejer her. Det bliver skihamrende godt. Og vi var jo så heldige i sidste episode at finde en Volvo-forhandler. Så der går nok ikke særlig lang tid, før jeg skal ud og have mig en bitte Volvo, og så eventuelt hyre en gut til at ligge og køre den DAF her. Nu når jeg snakker om at hyre, så har jeg lige været inde og se på min firma her. Jeg har en anden chauffør, der hedder Jan K., der ligger og kører i en DAF her med ind til mig. Men jeg må godt nok sige, at altså før at jeg begyndte at køre DAF, der tænkte jeg lidt, nej, ikke DAF-lastbil. Men jeg må godt nok sige, at den har vist sig at gøre det godt, synes jeg. Men det var også det, jeg spurgte jer om i sidste episode. Det var, hvad for nogle I... der var en der. Jeg spurgte jer om, hvad for nogle lastbiler I foretrak. Og der var godt nok mange, der ligger og kører Scania. Der var også et par stykker med Volvo. Og man må jo sige, at det er altså nogle af de mest favoriserede lastbiler, når man sådan spørger folk direkte. Jeg skal ikke kunne sige det, hvorfor, men må ikke det, fordi at der er et eller andet med dem, der gør, at folk de synes om det. Altså, jeg ved ikke, om det er, fordi de trækker mere, eller de kører bedre, eller hvad det er. Så det kunne være fedt,
hvis det var, at du har tiden nede til at eventuelt at forklare i kommentaren, hvorfor at dit valg er Scania, Volvo, Mercedes, så lige så godt få noget debat i gang, for det kan sgu godt være, at jeg ikke svarer på jeres beskeder, gutter, men det er fordi, jeg simpelthen ikke kan nå det, men jeg læser altså hver en, og jeg havde sgu ikke lige tænkt den anden der igennem med, at bare fordi I skrev Volvo, hvorfor? Ikke også? Det er mere der, vi skal ud til. Så det kunne være fedt, hvis I gad at gøre det. Ellers så tror jeg bare, vi kører stille og roligt. Vi skal lige køre lidt. Jeg ved ikke, om vi tager den over Danmark. Det tror jeg næsten, vi gør. Jeg tror, vi skal til Esbjerg, før at det sådan bliver mere, at det bliver bedre. Men ja, som I kan se, så er der ikke noget trafik på vejene. Der er faktisk kun andre spillere, og lige nu der er der faktisk ikke ret mange. Det var der en, der hedder Kasper, der ligger og kører her. Lidt længere fremme, tror jeg, vi så ham lige før. Så det vil sige, at man møder faktisk kun andre spillere herinde, så det er jo bare super duper. Ja, og inden jeg glemmer det, så skal jeg lige huske at sige rigtig mange tusind tak til Danish Flipper, en streamer, slash YouTuber, kan jeg vist godt sige, at jeg tror nok, han vil arbejde lidt på noget YouTube. Han var simpelthen så flink at sætte sig ned i kvarter og så lige guide mig igennem til, hvordan man får lavet det her Eurotruck Simulator. Jeg har så også set efterfølgende, at der er altså folk, der har lavet videoer på, hvordan man får det her, hvordan man får det her multiplayer til at fungere. Og hvis jeg husker det, så skal jeg nok smide et link til den danske video i beskrivelsen. Ellers så er der sgu ikke så meget at sige der. Det er fedt, at man sådan kan hjælpe hinanden, og Danish Flipper, han har sagt med kæft, han er en cool fyr. Han spiller ikke kun Eurotruck Simulator, han er faktisk lige begyndt på Minecraft også, men ellers så har jeg set ham spille Farming Simulator og alle sådan spil, og det er mega hyggeligt inde i den der flipperstue. Så hvis det er, så husk at tjekke ham ud, og ja, så vil jeg sige her på den her episode, så vil jeg sige tusind mange tak for det. Ellers, hvad er der ellers at sige? Altså, jeg er virkelig begyndt, efter jeg har fået tilsendt det her ret her. Der kommer blandt andet en unboxing her om et par uger. Jeg har fået en kæmpe kasse fra Logitech, og jeg har lavet sådan, at hver lørdag, der kommer der en unboxing fra den kasse. Så, og rettet, det kommer jo selvfølgelig til sidst, fordi det er den, jeg var sådan allermest hype på. Men efter jeg har fået lov til at prøve det her ret her, der må jeg godt nok sige, at sådan noget som Eurotruck, det er altså noget, jeg spiller rigtig meget, og begyndt så også at få sådan en gut som Pamlo fra Team Tweak af, fra Team Tweak, den der Twitch-kanal, der er, hvor de sidder en masse streamer, og der er Pamlo, han er så en af deres streamer, han spiller rigtig meget Eurotruck, og så begyndte han sådan at få folk, altså viewersne med til at køre konvoj og alt muligt lækkert, og det er simpelthen bare så hyggeligt. Så jeg prøvede det med mine viewers, og det var altså også, det var sygt, sygt hyggeligt. Og det er altså bare fedt, at man bare sådan kan læne sig tilbage og så bare dreje sådan lidt. Det er altså, det er mega fedt. Jeg mangler bare lige den der gearbox der, men det er jo bare at få fat i en server, så ødelægge mit dejlige bord. Jeg har fulgt mig siden jeg var 14 år gammel. Og til den opmærksomme seer, så kan I sikkert se, at der er en mikrofon, der lige her. Mit stativ her, det er virkelig dårligt, så det her det var sådan den eneste måde, jeg sådan kunne få den til at og sidde der sådan, så jeg kunne bruge den, som det er meningen. Oh, der var en der. Det er simpelthen en mikrofon. Det er en Razer Siren Pro, jeg har lånt af Brian. Fordi Brian, han havde jo den her før, men så kom han så i tanke om, at nu vil han gerne prøve sin røde igen. Dog så manglede han lige en ledning, og det er sådan set den samme ledning, som der sidder i min T-bone. Så vi lavede sådan lige sådan en lånebyttelhandel, at han låner min ledning, og så i mellemtiden så får jeg lov til at låne den her. Så tusind tak til Brian fra Danmark. Du ved, du er for vild. Altså, det kan ikke siges nok, hvor jeg skal ikke bare sætte på, at der ikke er nogen her. Så ja. Så lidt det sker der rundt omkring. Okay, det ser ud til, at vi er ved at være ved Fadeolite. Der er i hvert fald noget rødt lys hernede, og den vil gerne have os til venstre, så det må du nok hellere vise, at vi gør. Wow, jeg skal ikke have en bøde nu. Nej, det skulle jeg ikke. Super! Men i hvert fald, den første færgetur, fordi den næste færgetur, den må så næsten gå fra Esbjerg, og nu kan jeg ikke huske, om det er til Holden går. Nej, det skulle til Frederikshavn, den går her. Ja, det er rigtigt. Jeg skal bare lidt til højre. Og det er jo desværre ikke sådan en, man kører ind på færgen. Jeg elsker ellers dem der færger, hvor du skal køre ind på færgen. Jeg synes, det er så fedt. Men
Ja, det var bare nok mig. Ej. Åh, pju. Vi nåede det. I hvert fald, vi skal til Göteborg til Frederikshavn. Sådan der. Gå ombord. Here we go. Vi kører så videre her. Yes, nu er vi så kommet til Frederikshavn, så nu skal vi sådan set bare tværs over Danmark, og det er jo det, er det, jeg elsker, efter jeg har købt Scandinavian DLC'en. Det er at køre i Danmark, jeg synes, det er så fedt. Og du må ikke spørge mig, hvorfor, jeg synes bare, det er fedt, at man sådan kan sige, hey, der har jeg kørt i virkeligheden rigtig mange gange, og alt muligt, men det kan være, det er bare mig, der er nederen. Men ja, lad os se, hvordan det går. Jeg håber i hvert fald på, at jeg kan levere den her med 0% skade, når vi kommer så langt.